Velkommen til vores lille supermus her i Valsø. Rigtig glad for, at vi nu er nået så langt, at vi har fået vores certifikat og er blevet svanemærket. Vi har arbejdet med det her lige omkring et års tid, med dokumentation og med masser af spørgsmål til Miljømærkning Danmark, som har været en stor hjælp undervejs. Hvad betyder alt det her så for dig og mig? Det betyder for os alle sammen, at det bliver nemmere i hverdagen at vælge mere miljørigtigt. Så vi kan have tillid til, at handler vi her om Superbrugsen i Valsø, jamen så har Kim & Company taget hensyn til, at man vælger miljørigtigt for fremtiden. Og endnu bedre, så kan man blive ved med at have tillid til, at man vælger miljørigtigt her, fordi vi fra Miljømærkning Danmark kommer ud og kontrollerer, at de også bliver ved med at overholde reglerne. Ja. Tillykke. Ja, en